hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er cyklet. Jeg cyklede mig, mand. Jamen Christian, vi står på bagkant af en ærgerlig efterårsafslutning for jer. I taber 5-4 til Vejle. Kan du lige løbe os igennem kampen, som du så den fra sidelinjen? Ja, det top frustrerende måde at slutte af på. Altså man kan sige, vi har jo en stil, der gør, at den måde, vi spiller på, hvis vi lykkes, så laver vi mange mål, og hvis vi ikke lykkes i nogle perioder, så er der risiko for, at vi lukker mange mål ind. Det var ikke tilfældet i dag i rigtig store dele af kampen, og det er derfor, vi er top frustrerede over at spille, jamen, i princippet en bedre periode, og en bedre både første halvleg og start og anden halvleg, end vi har gjort i mange af de andre kampe. Ikke få sat bolden ind, lave en lille fejl til 2-1, og så lige pludselig have til 15 minutter, hvor vi ikke gør, som vi skal, og ikke kender os selv, og så ved vi risikoen ved det er, at vi kommer til at lukke nogle mål ind. Og det er, altså det er top frustrerende, og vi er, altså vi er virkelig, virkelig skuffet, fordi en ting er at tabe kampen, men det billede, vi får givet i de første 55, og også det billede, vi får givet de sidste 20, da vi finder os selv, hvor vi får scoret 2, det gør det bare endnu mere bittert at tabe den her. Ja, for det skal ikke være nogen hemmelighed. Du var meget vred efter kampen, ja. Og jeg så også en af vores borgere på 3 point skrev, det var et surrealistisk resultat. Var det også sådan, du havde det? Ja, men det var det lidt, altså, men surrealistisk på, at jeg synes, noget af det, vi har været gode til, det har jo været at score på vores chancer, og det altså, har en god effektivitet, og det havde vi ikke i dag. Altså, der brænder vi rigtig meget, og de har en god målmand, og det er sådan set, hvad det er, men at der ikke skal mere til at slå os ud, end den der fejl ved 2-1, hvor vi lige pludselig bare taber de ting, som vi tager, altså som vi ikke må tabe, og vi lukker mål ind, og det var fuldstændig surrealistisk. Og det gør det bare endnu mere bittert, og det gør det næsten endnu mere bittert, at vi så finder os selv altså i de sidste 15 minutter, og så kommer vi tilbage og får sat lidt liv i kampen. Hvor langt, altså nu skal vi jo prøve at få dig til at, sådan, at evaluere lidt på hele efteråret. Hvor præget er det, når man slutter sådan af som i dag? Jamen, eller kan du godt allerede nu? Ja, sådan, altså det er jo ikke det præget af. Jeg synes stadig, at vi har leveret en fin sæson. Altså, vi har leveret en sæson, hvor at først og fremmest sådan på det spillemæssige, der synes jeg, at der ved vi, at hvis vi ligesom i dag, altså når vi gør vores ting, når vi har det udtryk, som vi gerne vil have, når vi løser de opgaver, som vi skal, så ikke bare er der sandsynlighed for, at vi vinder kampene, men vi spiller også en form for fodbold, som er svær for modstanderne, og det så vi også med Vejle i dag. Men omvendt så ved vi også, at de der små gange, hvor vi enten tvivler lidt, eller ikke lige vinder vores ting, eller mangler lidt tempo, der er det her en måde at spille på, hvor vi kan blive straffet rigtig hårdt. Og det har vi set nogle gange i sæsonen, altså vi så det i dag, vi så det i en halv time mod Randers, hvor vi så taber 3-0. Så det der er sådan en lille, ikke sit bundniveau, fordi det er så få gange, vi er trådt ved siden af, men der skal vi have trænet, og vi skal have spillet nogle flere kampe, for at kunne holde det der udtryk endnu mere. Fordi det skal ikke overstråle, at vi også synes, vi har spillet nogle rigtig gode kampe, og vi har scoret et hav af mål, og det kunne vi åbenbart ikke i dag. Men I overvinder på andenpladsen i U19-ligaen, så hvis du skal fremhæve nogle af de positive ting, hvad tager du så med fra den her efterårssæson? Positive ting. Jamen jeg tager med, at jeg ser også til spillerne, altså vi kan jo ligge der, hvor vi gør på mange forskellige måder. Men jeg synes, vi ligger der, hvor vi gør, fordi vi har scoret mange mål, og vi har taget fat i kampene, vi har sat tempo i kampene, vi oplever, ligesom Vejle i dag, vi oplever, at vi møder nogle hold, der indstiller sig mere og mere på os. Og på den måde, så synes jeg, vi er nået langt i den måde, vi gerne vil spille på. Vi vil gerne spille nogle kampe, som er fede at spille for spillerne, men som også er fede at se på. Og det synes jeg, vi gør, og det synes jeg, vi er nået langt. Og at vi så har kunne krydre det med nogle resultater, der også gør, at vi ligger på andenpladsen, det er fedt, og det skaber en motivation til, at vi næste år, der tager vi huller og jagter det næste, det gør vi. Ingen tvivl om det. Og hvis du så ser på, du har brugt mange forskellige spillere også i løbet af det her efterår, også mange unge spillere, hvordan ser du sådan på den del af det, at spillerne, altså rykker de så også individuelt, som I gerne vil det? Jamen, det synes jeg. Altså jeg synes, at der har været nogle ting undervejs, hvor der både har været lidt skader og lidt, men
men vi er rigtig glade for, at dem, vi har sat ind, både fra bænk, men også nogle af dem, der sådan er kommet lidt ind undervejs, altså de har taget det op, og vi kan se den sammenhæng, der er både mellem 15, 17, 19 og hele akademiet i, at vi kan godt spille med 3 U17-spillere i dag, og vi kan også godt spille med nogle førsteårs, og vi kan også godt have en eller anden rotation i spillerne, afhængig af, hvordan man træner, der gør, at vi kan bringe mange spillere i spil. Så det er sådan på hele akademiet, at det er vi glade for. Men vi stiller stadigvæk de spillere i startopstillingen, som vi føler er de rigtige til at vinde kampene. Og det har jo vist sig ofte at kunne lade sig gøre. Så nu går I på en julepause. Hvor lang julepause? Jamen, vi starter op den 5. januar, og vi holder ferie herfra på tirsdag, hvor spillerne lige har en afsluttende test. Så den bliver der lige at slutte af med. Okay, så en relativt kort juleferie til jer, men hvad skal spillerne bruge ferien på, inden de kommer tilbage til den her? Jamen, de skal bruge den på, at man kan sige, at vi holder ikke på den måde ferie, men vi har en periode, hvor vi vedligeholder det, vi har været i gang med, sådan, så vi kan starte op i opstarten fra et punkt, hvor vi kan ramme et højt niveau. Altså, det har vi gjort i de andre opstart også. Altså, der har vi en super ambitiøs trup, der kommer tilbage i god form, og vi har en gruppe lige nu, der rykker ved rigtig mange testresultater, der er i klubben her. Så det er vi sindssygt fortrøstningsfulde over for, at når vi møder ind igen den 5. januar, så kan vi lægge på, og vi kommer til at se et endnu stærkere udtryk, både i opstarten og den sidste halvår, end vi har set her. Altså, det er jeg helt sikker på. Tror du også, at der er nogen måske fra det her U19-hold, som skal op og snuse lidt til Superliga-opstarten i januar? Ja, det tror jeg. Eller det er jeg sikker på, der kommer til at være. Der har jo været lidt udfordringer lige nu med både noget corona og et første hold, der jo heldigvis har skulle spille rigtig mange kampe. Og det har gjort, at de der samtræninger, det har været udfordrende, fordi de nærmest har rejst hele tiden. Så der bliver nogle muligheder garanteret for, at der både er spillere, der kommer til at træne endnu mere med, og forhåbentlig også få snuset lidt til nogle af de kampe, der kommer. Det håber vi. Fedt. Tak for et overordnet set rigtig fint efterår i klassen. Ja, tak.